Hej, Niels. Vi har lige lavet de her arbejdsspørgsmål om de to tekster. Og lige for at introducere den første, så kan vi se, at den er fra 2. krønikebog, kapitel 7 i det gamle testamente. Og den handler om den der situation, hvor kong Salomon han ligesom indvier templet. Og det der sker i teksten, det er, at de offrer en masse dyr, og så Gud han viser sig i form af, at han kaster ild ned, der fortærer de der offerdyr. Og så tilbeder de Gud, og så holder de en kæmpe fest. Yes, og vi snakkede om, at de nok begge myter, eller i hvert fald også den første, det er kosmologimyter, som er de her verdenslære, verdenssynsmyter. Fordi de sådan lærer noget om specielt forholdet mellem mennesker og Gud. Og så kan vi også se i de her bibelske myter, at vi kan genkende de her geografiske og historiske steder. For eksempel det her tempel, der ligger i Israel og Egypten. Lige her. Ja. Ja. Godt. Jerusalem. Lige Google Mappet. Så har vi karakteriseret gudsynet, eller gudbilledet i teksten, som hvor Gud han er hævet over jøderne, i og med at han ligesom kaster ild ud over offerdyrene. Og i og med at han kaster det her ild, så er han også almægtig. Ja. Han er ligesom et helt andet væsen end mennesket. Ja. Ja, og samtidig viser, at han er i stand til at gribe ind i den her menneskeverden. Ja, og så har vi snakket om forholdet mellem Gud og menneske. Så det er i hvert fald tydeligt beskrevet i teksten, at det er menneskene, der er ofre til Herren, og det er, det er menneskene, de er de her syndere, og de er ofre for Herren, og for at opretholde den her kosmos, og så Herren han er så god mod menneskene. Og det er menneskene så meget taknemmelige og glade for. Det ses blandt andet i, lidt det her noget for noget, vi snakkede lidt om Duodes. Så. Men i hvert fald så står der, at de var glade og ved godt mod på grund af det gode, som Herren havde gjort mod David og Salomo og sit folk Israel. Så ja, de er alle sammen glade for det Gud gør og taknemmelige. Og i og med at de offrer det her, så er der også kosmos i verden. Fordi at de ligesom hele tiden tilbeder Gud og offrer til ham. Yes. Ja, okay. Så var der det med ritualerne. Og der ser vi jo helt klart især den der ofring af dyr, hvor de brænder det, så de ligesom kommer op til Gud, som er ret godt beskrevet. Og så er der selvfølgelig den der bøn, altså tilbedelsen, hvor der står, at de falder på knæ, da de ser, hvad Gud han kan gøre. Er det det? Ja. Okay. Så står der, da alle israelitterne så ilden og Herrens herlighed komme ned over templet, kastede de sig på knæ på brolægningen med ansigtet til jorden og tilbad og takkede Herren. Så kan man se meget sådan konkret, hvad gør de for at tilbede deres Gud? Okay. Yes. Nå. Og så skal vi så se, hvad teksten siger om det israelitiske samfund, hvordan de dyrker deres Gud. Og så har vi i hvert fald snakket om, at der specielt var det her præsteskaber, i hvert fald et stort fokus på både de her præster og levitter, som for eksempel hernede står, at de står med Herrens musikinstrumenter, som kong David havde lavet for at takke Herren med ordene. Hans trofasthed varer til evig tid. David lod dem fremføre lovsangen overfor levitterne, stod præsterne og blæste i trompet. Altså der er for eksempel det her sådan, musikaspekt, men også bare generelt sådan, den her ofring, kan vi se, er en stor ting, også med, at der er mange tusinde dyr, som de offrer. Så er vi så nået til den anden tekst, som er fra det nye testamente, fra Lukas evangeliet, kapitel 2, som handler om, at Jesus han også kommer hen til det her Salomon tempel, og ser, at der er en masse, der sælger
okser og får og duer, som de så kan ofre. Men han synes ikke, at de sådan respekterer templet som det er, der til for sådan at bede. Han føler mere, at de bare sidder og tjener penge på folk, der er troende. Så han jagter dem ligesom ud af den her tempelplads. En pisk. Med en pisk. Ja, meget voldsomt. Ja. Yes. Ja, og han slutter så med at sige, at det her tempel, det faktisk er hans legeme, og at han vil rejse det her tempel, som så er hans legeme på 3D igen. Det vil vi komme ind på senere. Rimelig spoiler i Bibelen, faktisk. Ja, det er Ja. Det er en advarsel. Right. Okay. Ja, så kan vi så sige det her med, at den her, den siger, at det er vigtigere at tro på Gud, end det her med at ofre til Gud. Altså det er mere sådan, altså Gud er ikke lige så synlig i det her. Og noget helt andet, altså det er ligesom, Jesus er i fokus, og så den her personlige forhold til Gud. Ja. Ja. Jesus, som jo foregår som den her, eller jo, han er den her stedfortræder. Så, for Gud. Ja. Så det viser også, at i og med, at Gud han ligesom optræder i sin menneskelige skikkelseform, eller sådan, så er det der skel, der er mellem Gud og menneske, det er rigtig lille her. Fordi han jo ligesom har en menneskelig form, kan man sige. Mere sådan jordisk. Okay. Ja. Der er lige det der med forholdet mellem mennesket og Gud. Så kan vi se, at den nye testamentlige Gud, lige den her passage, optræder sådan lidt anderledes, end den gør normalt. Fordi, altså i form af Jesus, ikke? Fordi den ligesom straffer lidt mere, end den plejer her. Altså det Gud er vred, så han tager og pisker. Eller ja, ikke Gud, men Jesus gør. Men han pisker de der syndere ud af templet. Og det er lidt atypisk for den nye testamentlige Gud. Ja, fordi man tænker, at han ville være lidt mere sådan barmhjertig og... Ja. Godt. Så har vi lige noget med etikken, hvor vi har snakket om den her sindelagsetik, som gælder for det nye testamente, men at det ikke rigtig bliver fuldt i det her tempelrensningen. Fordi at der lidt bliver så fokus på, at man skal, altså netop det her på, at man skal sådan tænke, før man handler, men de her mennesker, som bare står og sælger i Guds hus, de tænker ikke før, at de handler, altså med at de står bare, at de vil gerne tjene nogle penge, og måske er de fattige, de gerne vil tjene penge, men og så bliver det sådan, det kommer før det at tro på Gud, og at følge Gud og hans ord. Så ja. Selvom det er i modstrid med for eksempel ens livssituation. Sådan. Jeg tror, vi skal til at gøre komparativt. Ja. Okay, så kan vi sammenligne Gud og mennesket i de to tekster, hvor i den første tekst af jødedommen, der er Gud meget almægtig, hvor i den anden tekst, der er han nærmest ikke til stede. Ja. Så er der meget forskel på især det der med skellet mellem menneske og Gud, hvor altså den gammeltidsmændelige Gud er han er ligesom helt andet væsen, og han kan kaste med ild og sådan noget, hvor han i kristendom, eller hvad hedder det, nytestamentlige form er mere jordisk og Tilgivende. Ja, præcis. Også det. Der er mere svung på i det gamle testament. Hvad er det her? Der er stor forskel på, hvordan det tilføjer. Ja. Nej, du kan. Jamen, okay, så i den første ser vi jo de her konkrete ofringer til Gud, men i det gamle testamente, men i det nye testamente, der er det her sindelæsetik og den her tro. Og troen er vigtigere end handlingen. Så det er vigtigere at tro end at ofre. Ja. Og i det første tekst, der er det, vi ser det her med, at mennesket beder til Gud, og der er kosmos. Men i den anden tekst, der står de, at hvad er Gud på tempelpladsen, mener Jesus, ved at sælge de her dyr og lave den her ofring, i stedet for at respektere ære Gud.
og menneskene, de er jo så syndere. De skal tro, hvor så at Jesus kan genoprette den her kosmos. Ved at jage de her, der ikke tror på Gud, ud fra tempelpladsen. Yes. Det var det. Vi Ses, ses. Niels.